TV Vestjylland. Lokal TV med indhold. www.tvvestjylland.dk. TV for alle. TV Vestjylland. Vi laver TV, fordi vi synes, det er sjovt. Nu skal vi hilse på en debutant her på Danstop-scenen. Vi skal have fat i Vibe, der er født og opvokset i Odense, men nu bor i Nørrebroby. Musik har fyldt næsten hele Vibes liv. Det er lige fra klassisk til rock og pop, og det er med stor prægning for hendes familie. Som barn der sang Vibe i kor, og senere som voksen fik hun undervisning i sang og sunget i rytmisk kor, samt en lille periode som sangerinde i et jazzband. I cirka 8 år der har Vibe haft samarbejde med sin søn, som er musik- og tekstforfatter, og de spillede sammen. Men i dag er Vibe alene her på scenen i landsbyen i Våbensted. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd til Vibe. Jeg kan se i dit hjerte, der er noget, jeg
Tak for det. Vi skal nu hilse på Jan Jørgensen. Og Jan har næsten lige kommet direkte hjem fra Aarhus, nemlig over fra FT-studiet, hvor han har været inde og indspillet 2 nye sange. En skøn sommersang, der hedder Senorita, og et instrumentalnummer, der hedder Show Instrumental. Men på et tidspunkt blev der også lavet en tekst til den. Så I er simpelthen vidne til en vaskeægte verdenspremiere på de 2 sange her i Våbensted i dag. Mine damer og herrer, giv en kæmpe hånd til Jan Jørgensen. Det var så en instrumental. Hvis nu jeg siger, hul i mit glas, stræk om armene op mod himlen, vi siger tillykke, vil du med i kanen? Ja, så tror jeg, de fleste ved, hvem vi snakker om, nemlig festmusiker Troels Christensen fra Korsør. Det er numre, som alle har haft flotte placeringer på de forskellige radiostationer i Danmark. Og Troels, han tager ud og spiller til alle former for fester. Han laver også synge med arrangementer, hvor man synges lige fra Grundtvig til Kim Larsen, og det er fra hans egen sangbog, som han har udgivet. Troels har også udgivet en coronasang her i coronakrisen, som har toppet de fleste dansstoplister med sangen, der hedder Alt bliver godt igen. Og så kan jeg sådan som en lille bonus her i dag fortælle, at Troels i øjeblikket arbejder med at producere en ny CD, som kommer i løbet af året. Mine damer og herrer, skal ikke give en kæmpe hånd til Troels Christensen. Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige.
blev sunket i et nedløbsrør. Jeg var med et par venner på en strandcafé. Vi nød det smukke hver en enkelt humle te. Men som det jo kan skibe en til to eller flere. Måske var tal i tre, og det en tjener ser. Hun spurgte, går det godt, er I okay? Jeg svarede, ja, men der er et problem. Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige før. Jeg tror, der er hul i mit glas. Eller er det sunket i et nedløbsrør? Jeg tror, der er hul. Det bliver jo hurtigt top, min ven. Jeg tror, der er hul i mit glas. Vi bytter glasset ud igen. Vi bytter glasset ud igen. Mine venner har det samme hulproblem som jeg. Og inden længe dansede de street dance for mig. Vi morer os fantastisk, men pludselig stod hun der. Med øjne, der kunne lyne, så hun på mig især. Hun råbte, har du fuldet dig igen? Jeg sagde, nej skat, hvor vil du nu hen? Jeg tror, der er hul i mit glas. Det var jo fyldt op lige før. Jeg tror, der er hul i mit glas. Eller er det sunket i et nedløbsrør? Jeg tror, der er hul. Det bliver jo hurtigt top, min ven. Jeg tror, der er hul i mit glas. Vi bytter glasset ud igen. Vi bytter glasset ud igen. Jeg tror, der er hul i mit glas. Eller er det sunket i et nedløbsrør? Jeg tror, der er hul i mit glas. Det bliver jo hurtigt tomt, min ven. Jeg tror, der er hul i mit glas. Vi bytter glasset ud igen. Vi bytter glasset ud. Tak for det. Tak skal jeg have. Vi skal nå en tur helt op til Vesthimmerland, hvor vi skal hilse på Anja Majdal. Anja, hun har været en sådan rimelig berejst dame. Hun har turneret i Tyrkiet, i Grækenland, Sydspanien, Sydafrika. Og ved I hvad? I dag er det Sydhavsøerne. Anja begyndte at udgive hendes egne sange, og det er blandt andet nogle af dem, som vi skal høre her i dag. Mine damer og herrer, skal vi ikke byde velkommen til Anja Majdal. Hele mit liv har jeg ventet på dig.
Nu skal vi en tur til Jylland. Og hvorfor jeg bare siger Jylland, det er fordi, jeg var lige hen og spørge det der duer, hvor kommer I fra? Og så kom de sådan set fra Værsingen af Jylland. Så derfor siger jeg bare, at vi skal have en tur til Jylland. Og vi skal som sagt hilse på det der duer, og de tager ud og spiller til privatfester, de tager på pleje- og aktivitetscentre og meget andet. Og når ikke de er ude at spille, jamen, så går de i studiet og laver nogle CD'er til stor glæde for deres publikum, og jeg kan fortælle, at de har lavet 15 CD'er. Deres klare mål det er at levere danseglade numre og gerne fra den danske sangskat. I dag, mine damer og herrer, der må I danse ved bordene. Mine damer og herrer, vi tager godt imod det, der dur. Jeg er en fornuftig pige, men det der skete nu i går er noget jeg ikke forstår. Jeg har vist forelsket mig i al hemmelighed. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket. Jeg ser dig gå forbi, får jeg hjertestop. Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Der var musik og fest, som vi kender bedst. Jeg glemte hele min sunde sans midt i dans. Jeg har vist forelsket mig i al hemmelighed. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket ned. Hvis jeg ser dig gå forbi, får jeg hjertestop. Det er nærmest som magi. Hvad skal jeg stille om? Jeg selv var askepot. Du var mørk og flot. Der burde have ringet en alarm, men dansen gjorde mig varm. Jeg har vist forelsket mig i al hemmelighed. Jeg tør ikke se på dig, slå bare blikket ned. Hvis jeg ser dig gå forbi, får jeg hjertestop. Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Det er nærmest som magi, hvad skal jeg stille op? Tak skal I have. Nu er det blevet tid til, at vi skal sige velkommen til Heine Mindstrup. Heine her kommer fra Amager og har underholdt folk rundt omkring i det ganske land de sidste 28 år. Han tog ud og underholder til de diverse privatfester, byfester, plejehjem med videre. Og i dag har jeg simpelthen fundet tid til at komme en tur til landsbyen i Våbensted. Mine damer og herrer, hvis vi nu giver en kæmpe hånd, så kommer her Heine Mindstrup.
lød kun kærlige ord. Årene er gået, og jeg har set på en pige, som ikke gik i stå. Ingen som dig har fortjent en bedre dag. Ja, en kæmpe fest skal du have. Kære mor, det er din fødselsdag. Tusind tak. Vi skal lige spritte af. Ja. Man skal huske at spritte af. Selvom det bare er eftermiddag, så kan man godt få lyst til en lille ene om sommeren. Ja, det kan man godt. Det lugter af noget gammel vodka. Ja. Vil jeg komme til at tænke på, ikke også? Mm. Red valerne. Hvad? Jeg sagde, red valerne. Mm. Det kan man da ikke. Hvorfor ikke det? Nej, for de har jo ikke noget hår. Jamen, nu var det ikke det, jeg tænkte på. Yeah. Jeg tænkte på, hvorfor er det lige præcis valerne, der skal reddes? Hvad? Ja, hvorfor er det for eksempel ikke spidsmusene, der skal reddes? Eller kanariefuglen, der skal reddes? Ja, eller tibetanske dværgpudler. Tibetanske dværgpudler? Ja. Sådan nogle findes der overhovedet, ikke?
Nej, men hvis man nu havde reddet dem i tide, så havde der måske været en eng. Og nu bliver jeg helt ædru og siger, hvis I vil se mere, så må I simpelthen købe nogle billetter til Thorsvang, hvor vi kommer i august og underholder. Ja. Det vi skal spille. Så.